jeg kan altså ikke lide det her, Polly. Det kan jeg altså ikke. Er du sikker på, at det er helt lovligt? Jeg er fuldstændig sikker, Ronny. Det er det ikke. Men altså, hvis vi ikke gør noget ved problemerne, ja, så... Ja, hvad så, Ronny? Så har vi problemer. Du er satan med klog, da. Ja. Nej, prøv at høre, nu stiller vi os lige hernede for bakken herovre, lige bag ved busken. Og hvorfor at vi gør det, Ronny? Det er fordi, der er rigtig mange spor her. Nemlig, Ronny. Ved du hvad, du er da faktisk ikke ret meget dummere end gennemsnittet af skibet jagtforening. Og nu stiller vi os lige klar til at sige haps. Og når vi siger haps, ja, så er der et skadedyr mindre. Ja. Jamen, det er fordi, vi kæmper imod de der impovasive, transvisive, nominative. Hold nu kæft, Ronny. Det er de invasive arter, vi kæmper imod. Ja, det er også rigtigt. Ja. De ødelægger efterhånden alt i skoven. Ja. De kommer udefra kommende og dermed forstyrrende. Det er simpelthen ikke til for en jæger efterhånden at bare nyde skovens dybe stille ro. Nej. Det er godt nok ikke rart. Hvorfor er det ikke rart? Jamen, jeg kan bare ikke lide det her. Det er de der skadedyr der. Ja, men ved du hvad? Der er efterhånden blevet så mange af dem. Og dem her, vi har øje på nu, de er altså værre end dræbersnegle, hvad har vi? Jamen, jo, vi har ulve, vi har bæver, vi har mårhunde, vi har... Ronny, ved du hvad? Vi skal da ikke lave nogen lageroptælling nu. Shhh! Stil os herovre. Jeg tror altså, der kommer. Shhh! Sæbe Polle! Nej! Sådan. Så er der sgu en mindre, du. Nu er der et pragteksemplar. Hey! Polle! Fanden en cykeltyv! Kan der heller ikke have skoven for os selv? Ja, så er vi der med den cykel. Hvad? Jeg kan altså ikke lide det her. Er du... Kunne vi ikke bare strø noget søm ud i skovbunden? Og prøv at høre, Ronny, det er jo fandme, der er skruen uden enden. Det har vi da prøvet. Og det hjælper ikke en skid. Nej. Altså, ja, dem her, det er fandme værre end alle de andre. Ja, altså både de der svampesamlere, rollespilsidioter, orienteringsløbere, men aller værst, dem der forstyrrer freden allermest, pensionistforeningen. Jamen, ja, I kender os, kan jeg se. Hvad skal vi gøre ved det med her? Jamen nøjagtigt det samme, som vi har gjort ved alle de andre motionsskier, ikke? Lige hjemme i køleren, du. Ved siden af alle de andre. Bare fryse dem ud. Vi fryser dem ud. Der er ikke noget at gøre. Jamen, prøv lige at se. Og det er simpelthen blevet sådan, som jæger. Man må jo tage, hvad man kan få. Jamen, prøv lige at se. Hun er sgu da så mager. Ja, det er du fandme ret i. Jeg vil håbe, hun har taget noget epo, så bliver det sgu da en god sovs. Nej, Ronny. Nu siger jeg sidste gang. Det gode ved cykelryttere, det er gode ben, Ronny. Gode ben. Nu tager jeg lige fat. Ja. Det er utroligt så tung, så mager hun er. Ja.